Leger du stille, Carlo, ikke også? Det elsker, hvis der er nogen, der gider løbe efter. Det elsker hun også. Hvad, Carlo? Leger de? Er de gode til det? Ja, kom dreng. Hvad? Leger de, Carlo? Er det stille og roligt? Lige så stille. Ja, du er god til at lege. Det er helt rart at se. Det er han sød, Carlo. Er han god? Hvad? Er han sød, dreng? Ja, i lige måde.